Og det er lækkert. Poul Elstrøm er en af alle tiders bedste sejlere. 4 gange vandt han OL-guld, og hele 8 gange deltog han som aktiv ved legene. 2 af gangene sammen med datteren Trine. Han var blot 20 år, da han i 1948 vandt sit første OL-guld i Firefly, og her ser vi ham så ved OL i 1952. I sin finjolle sejlede han alle konkurrenterne sønder sammen. Efter 6 af 7 sejladser førte Elstrøm så overlegent i point, at guldet var sikret, selvom det værste skulle ske under sidste start. Men der blev ikke brug for den margen. Den 24-årige murermester fra Hellerup klarede sidste tørn lige så fint som de foregående, og sejrede stort foran de nærmeste konkurrenter. Han var legenes mest overlegne vinder, og det var anden gang, han vendte hjem med olympisk guld. Poul Elstrøm vandt også OL-guld i finjolle i 56 og i 60, men som han her fortæller i et interview fra 1991, valgte han efter det fjerde OL-guld at sætte karrieren på standby. Jeg var jo perfektionist, og jeg var klar over, at det kunne jeg ikke fortsætte med. Fordi jeg koncentrerede mig så meget, at jeg ikke kunne klare det. Men Poul Elstrøm fik konkurrencelysten tilbage. Her vinder han VM-guld i startbåden i 1967. Poul, du sidder i startbåden nu sammen med Poul Mik Meyer. Ja. Olympiske lege? Det er der over et år til. Ja. Et år og et par måneder. Ja. Så nu får vi se. Men den er både typer mest nærliggende. Han blev nummer 4 ved legene i 1968, men efter at være udgået ved OL i 72 på grund af et nervesammenbrud, skulle der gå yderligere 12 år, før han stillede op ved OL igen. Sammen med Trine. På billederne her er de to i færd med at vinde EM-guld i Tornado i 1983. Det er meget rart at sejle med far, for han, når jeg gør noget forkert, så retter han mig. Og hvis jeg gør noget rigtigt, så roser han mig. Og han retter mig uden at det er det helt store skænderi eller noget som helst. Klart løber. Åh, for helvede, der er idiot. Skynd dig. Den tager jeg. Du tager. Gå ud, Hanne. Det, der er helt vidunderligt at sejle med en gast på 21 år, det er, at retter jeg hende og siger, at hun skal lave bedre bang, så er det der lige med det samme. Vi tager bukken lynhurtigt og knalder ud. En anden meget fin ting ved Trine, det er, at hun blander sig aldrig i min taktik. Og hun gør nøjagtigt, hvad jeg siger, og hun kommer ikke med sit synspunkt, at nu synes jeg, at du skal gøre det og det. For så taber jeg koncentrationen, og det er det værste, jeg kan komme ud for. Poul Elstrøm fyldte 56 år i starten af 1984, men virkede på ingen måde hæmmet af alderen. Hvornår er man for gammel til at sejle? Ja, det er vel, når senet er for gammel. Men jeg føler mig ikke gammel, overhovedet ikke. Poul og Trine Elstrøm blev nummer 4 ved OL i 1984. Og i et interview fra 1987 fortæller Poul Elstrøm, at han på sine halvgamle dage heldigvis ikke længere følte det pres, der hæmmede ham så meget i de unge år. Det er helt væk. Så i dag er jeg bare taknemmelig over, at jeg kan få lov til at fortsætte og være med til at deltage. Og ja, sådan har jeg det. I 1988 deltog Poul Elstrøm så ved OL for sidste gang. Her i denne tornado slutter et stykke olympisk historie. Den nu 60-årige Poul Elstrøm har sejlet den sidste sejlads ved sine sidste olympiske lege. 4 gange guld og 2 fjerdepladser har været med til at skabe den levende legende, han er blevet inden for sejlsport. Denne gang, hans sidste, blev det sammen med datteren Trine til en samlet 15. plads efter en 7. plads i sidste sejlads. Dermed var der sat punktum for en karriere, hvor Poul Elstrøm ud over 4 OL-guldmedaljer vandt hele 13 verdensmesterskaber. Desuden har mange af hans idéer været med til at udvikle sejlsporten på verdensplan, så han var på ingen måde til at komme udenom, da Danmarks Idrætsforbund i 1996 kårede århundredets største danske sportsmand. Og der er mere luft nu, der er. Den er god der. Sådan.